You see? That's why. Kæft for vildt. Hvad siger du? Hold kæft for vildt, jeg kan se en her. Nej. Ja. Oj, og så tog den der. Hvor var det fedt. Tak, mand! Der var egentlig bedre. Det er fint, altså! Så du det? Okay, Jonas, en gang til. Den der, den er god. Nu kommer den. Det var et fedt take ellers. Oh. Ja! For helvede! Kæft, det her, det er sejt, det er jo nok.